Vi skal finde arealet af det her tværsnitsareal, som vi skal finde. Og vi har en blikplade, som vi ved er 20 cm lang. Og den her blikplade, den bliver foldet her ved de stiplede linjer. Og vi vælger så at kalde sidestykkerne her for x. Og det her stykke imellem, så svarer til det her stykke fra A til B, det må så blive 20 minus 2 gange x. Og det her stykke kan vi sige tak for x. Og vi skal nu finde en funktion, der beskriver arealet. Og vi ved, at når man skal finde et areal, så skal man gange den ene side med den anden. Så vi siger derfor x gange 20 minus 2x. Ja. Og nu vil vi så gange ind for at fjerne parentesen, ophæve parentesen. Så jeg kommer til at stå 20x minus 2x i anden. Yes. Nu vil vi så differentiere den, så kan vi også senere finde monotoniforholdene. For at dermed tjekke, at det er det største mulige areal, som jeg glemte at sige, det er det, vi skulle finde. Så jeg differentierer den. Sådan der. Og som sagt skal vi finde den vandrette tangent for at sørge for, at det er tjekke, at x-værdien vi får er den største mulige x-værdi. Så derfor sådan her. Og sætter vores differentierede funktion derind. Sådan der. Og det forkorter vi så. Og så vil vi gerne bare have, skal vi finde ud af x, så vi siger 20 divideret med 4, og vi starter lige med at gøre noget andet. Vi starter lige med at isolere x'erne, så den hedder 20 lige med 4x. Og så vil vi gerne bare have det til at være et enkelt x, så derfor siger vi 20 divideret med 4 lige med 4x divideret med 4. Og så har vi altså, at 5 det er lige med x. Ja. Så nu ved vi, at x, hvilket var den her side, er lige med 5. Og vi kan så regne AB ud ved at sige, nu skriver vi lige heroppe. Og det er 10. Og vi kan så nu faktisk allerede regne arealet ud ved at sige, men vi vil nu lige hurtigt dobbelttjekke, at x-værdien er størst ved 5, og det gør vi ved at finde monotoniforholdet. Og vi vil så sætte et større x-værdi ind i den differentierede funktion og en mindre, et større mindre end 5. Og vi starter med at sætte 1 ind. Og 20 minus 2 gange 2 gange 1. Vi siger 20 minus 4 lige med 16. Det vil sige, at den er altså positiv, når vi sætter en mindre x-værdi ind, og så sætter vi en større x-værdi ind. Jeg tror ikke, jeg vil skrive det.
Og der sætter vi 5 ind, nej, vi sætter 6 ind. Gange 6. Og det bliver så 20 minus 24. Og det giver så minus 4, og den er altså negativ. Og så ved vi, at den er ved dens maksimum, fordi at den stiger før og falder bagefter.